Jeg hedder Malene Nygaard. Jeg er født og opvokset i Middelfart og er vendt tilbage til byen for 3 år siden efter 20 år i ind- og udland. Jeg har undervist i Pilates og yoga i 10 år. Pilates, eller reformer Pilates, er core-træning. Det vil sige, at vi træner mave, ryg og bækkenbund. Vi arbejder meget omkring rygsøjlens bevægelighed. Altså arbejder vi rigtig langsomt og kontrolleret og i flow med din vejrtrækning. Reformer Pilates henvender sig til alle køn og alle aldersgrupper. Hvis jeg skal fremhæve nogen, så er Reformer Pilates rigtig godt som efterfødselstræning. De mænd, jeg har arbejdet med, har beskrevet, hvordan de har oplevet en forbedret stabilitet omkring deres kropskerne og færre rygsmerter. Mine forløb starter i 2025. Man kan træne på 3 måneders forløb, der løber i januar, februar og marts. Det, som kan noget, det er, at man følger den samme gruppe i alle 3 måneder, så man lærer hinanden at kende. Der er kun plads til 8 deltagere på hvert hold, så det skaber sådan et unikt træningsfællesskab, som også er lidt hyggeligt.